I det her tilfælde er præmisserne altså forkerte. Den første er, at de 3 dele af rigsfællesskabet er lige stillede. Og det må altså i dagens politiske terminologi komme under alternative fakta. For når det gælder sikkerheds- og forsvarspolitikken, så har Færøerne intet at skulle have sagt. Hvis det var således, at Færøerne havde et ord at skulle have sagt på dette område, så ville det være helt naturligt, synes jeg, at man bidrog både med værnepligt og budgetmæssigt. Man burde også vide, at i dag er den 25. april Færøernes flagdag, og at det er det, fordi på denne dag blev det færøske flag anerkendt af Storbritannien, netop fordi Færøerne og Danmark var besat af hver sin magt under krigen. Forslagets anden præmis er, at da Færøerne ønsker mere selvstændighed, bør den færøske befolkning selv bidrage til redningsberedskabet ved Færøerne. Og også vil jeg sige, at det nu vil jeg gentage mine kollegaer, men her grænser forsvarsstillernes uvidenhed altså til det pinlige. Beredskab er et færøsk anliggende. Der er færøske skibe, færøske helikoptere, færøsk bemanding, færøsk finansiering. Der er også altid mindst et dansk militærskib ved Færøerne, som er klar til at bidrage og gøre det, og tak for det. Det foregår et meget fint, smukt dansk-færøsk samarbejde, men det er altså under færøsk ledelse. Når riget drager i krig, så bliver hele riget inddraget, bliver krigsførende. Det har naturligvis betydning for Færøerne, men der er hverken medinddragelse eller medindflydelse. Så der er ting, vi kan gøre for at få en bedre balance i tingene. Men at lægge ud med at pålægge Færøerne pligter, uden at give færøske myndigheder et eneste ord at skulle have sagt, er ikke en god måde at åbne den her debat på.